Det kan se ud, som om saksen slår papiret, når cigaretten smelter væk mellem rygerens to sejrige fingre. Men det er cigaretten, der glødende af lidenskab, vælger at ofre sit livs længde for med alle ender af sig selv at være så nær de elskede læber som muligt. Måske sørger den over, at den ikke kan lægge til inden i munden, hvad den trækker fra udenfor. Men den virker nu tilfreds, netop på kanten af kroppen, hvor den kan lade sig kysse.